Når det første spæde bad grønnes bliver jeg kisteglad. Du sidder og tænker, kommer der ikke snart noget Britney Spears? Det er ikke og når det så er blevet vor, en dag i morgen, sagde jeg, godmorgen Ole. Aldrig mere glemme Ole. Kan du huske din mors stemme? Nå, men faktisk så er vi jo, har vi jo hørt så meget om Bornholm. Det vil man sige, kom nu over til Bornholm. Ja. I skal komme over til Solskinsøen. Yeah, right. Så kommer vi ned med havnen, og så vidste vi ikke, hvilken retning vi skulle køre, fordi vi er jo ikke på den måde kendt her på øen, men der er selvfølgelig kun 2 veje. Så... Så rumser rulla, så rumser rej. Ja, det er ikke fællesang, du har gået til, ikke? Man kan. Så synes jeg, det er ikke gode vej.